Det er en historie, ja. Kysymys myös osaat puhunut mun sauna. Mä tarvitsen mun kysyn, jos osaat puhunut. Du er min ven, ja. Men du skylder mig penge, ja. Nogle penge, jeg skylder væk. Hvor meget? 2 timer skal lægge 230.000 på bord. Hvor en chance, faktisk. En chance. Nu skulle du til at være gold til. Så er der med. Milo er misbrug. Jeg har filmet det. Milo is very famous for his cooking here on Nørrebro. Milo, du arbejder for os. Prøv at høre, du er ved at blive gammel. Ellers så ryger du ud af marken. Sen att du har bra varor. De penge er ikke helt andet, ja. Biffen. Vi går ind og se en fed film.